Norden er kommet godt i gang med 2012. I et vanskeligt marked har Norden endnu en gang formået at navigere godt. Vi kan derfor i dag præsentere et driftsresultat, vi kan være tilfredse med. Fatalligt viser driftsresultat før afskrivninger, det man kalder EBITDA, på knap 50 millioner dollar. eller ca. 280 millioner danske kroner. Det er et stærkt resultat, der matcher vores forventninger, og ligger 2 millioner dollar over resultatet fra samme periode sidste år. Hvis man ser bort fra engangsindtægter, ligger det endda 12 millioner dollar over sidste år. Markedet er fortsat mærket af krisen med store udsving i raterne. Spotraterne for tørlads gik i knæ og faldt voldsomt her i første kvartal. Det sætter det positive resultat i perspektiv, at Norden i sådan et marked formår at leve op til forventningerne og levere et gedint resultat. Norden er godt rustet til udfordringerne. Vi har penge på kistebunden, vi kan investere og vi vil vokse. Vores aktive kerneflåde, der består af de skibe, vi ejer, og de skibe, vi har købsoption på, steg i løbet af første kvartal med tre skibe til helt 97 skibe. Dermed er kerneflåden større end nogensinde før i Nordens lange historie. Men hvordan hænger det så sammen med, at vi nedskriver værdien på den? For mig er nedskriven en ren regnskabsteknisk manøvre. Det ændrer hverken på vores likviditet eller vores driftsindtjening. Hvert kvartal de seneste tre år har vi gennemført en analyse af vores flådes værdier og muligheden for at generere indtjening. Det kalder man en impairment test. Den nye impairment test adskiller sig fra de mange tidligere ved ikke blot at tage gennemsnittet af de seneste 20 års retter og indtjening. Vi har været inde og justeret for de mest markante udsving. Man kan sige, at vi har taget ekstremerne ud, både de positive og de negative. Samtidig har vi set nøje på udviklingen inden for nybygningspriser og malervurderinger af vores egne skibe, som er faldet markant i 2012 første kvartal. På den baggrund er vi nået frem til, at det vil give et mere retvisende billede af Nordens flodværdi, hvis vi gennemfører en teknisk nedskrivning af værdien med 300 millioner dollar. Vi har fortsat en sund og god forretning. Vi har en af de mest moderne floder i branchen. Vi har penge på kistebunden. Vi har råd til at tage den her nedskrivning, og vi kommer videre. Men sådan teknisk nedskrivning understreger, hvor vigtigt det er at have fokus på kerneforretningen. Og det har vi i Norden. Derfor kan vi også under svære betingelser levere resultater, mens mange af vores konkurrenter slider mere i det. Tørlast er fortsat vores største forretningsområde, og tørlast leverer endnu en gang i det omfang, vi forventer. Det er godt gået, for det sker som sagt i et vanskeligt marked. Markedet var under pres de første fem uger af året, hvor retterne i gennemsnit faldt med hele 63 til det laveste niveau i 25 år. Markedet rettede sig lidt i anden halvdel af kvartalet, men det var ikke nok til at udligne den svage start på året, og ved udgangen af første kvartal lå retterne hele 46 procent lavere end ved årets start. De svære markedsvilkår i kvartalet skyldes primært en kombination af store leverancer af nybygninger og faldende jernmalmeksport fra Brasilien og Vestaustralien på grund af dårlig vejr og så kom det oven på en generel svag konjunktur i tørlagssegmentet. Til trods for disse ganske udfordrende vilkår, formåede tørlagsafdelingen at levere et driftsresultat før afskrivninger på 40 millioner dollar. Det skyldes blandt andet vores forretningsmodel med høj afdækning og organisationens evne til at styre risici og udvise godt købmandskab. Evner, der er rigtig god brug for, når markedet er så udfordrende som det PT er. Ved udgangen af første kvartal havde tørrelafdelingen afdækket 81% af kapaciteten for resten af 2012 og 40% for 2013 til ganske fornuftige rater. Det er absolut tilfredsstillende og giver stabilitet i et svingende marked. Tørrelafdelingen har derfor fortsat fokus på at øge afdækningen ved at indgå lastekontrakter med stærke partnere. Det samme gør sig også gældende inden for tank. Også her har vi fokus på ikke blot at indgå aftaler, men at indgå aftaler med de rigtige partnere. Det er blandt andet denne strategi, der igen har ført til, at vores tankafdeling lever op til forventningerne og leverer et resultat før afskrivninger i EBITDA på 12 millioner dollar i første kvartal. Retterne i produkttanksmarkedet lå i første kvartal i gennemsnit 2% højere end samme periode sidste år, og generelt ser tankmarkedet bedre ud. God købmandskab, flodoptimering var igen nøgleordene for tank i første kvartal, og det er vores opfattelse, at retterne er ved at have ramt bunden. Derfor er det ikke tiden til at tage lange kontrakter inden for tank. Vi vil hellere gå efter de upsides, der kommer ved at være relativt uddækket, hvad angår åbne skibsdage. Og hvordan kommer resten af året så til at gå? Ja, som vi tidligere har meldt ud, forventer vi, at 2012 bliver et udfordrende år. Måske, måske er 2012 året, hvor vi for vores ser begyndelsen på enden på de dårlige tider. Hvis man agerer i et cyklisk marked som shipping, ja, så er udsving din ven, hvis man har kræfterne og evnerne til at udnytte det, det har Norden. I Norden er vi derfor fokuseret på ikke blot at komme igennem de udfordrende tider, vi vil også sikre, at Norden kommer igennem stærkere end nogensinde før. Så når tiderne skifter og konjunkturerne ændrer sig, står Norden blandt vinderne i industrien. Det sker blandt andet ved, at vi har fokus på kerneforretningen og i svære tider formår at generere cashflow. Vi fastholder forventningerne til driftsindtjeningen i EBITDA for hele 2012 på imellem 110 og 150 millioner dollar. Efter det gode resultat her i første kvartal, forventer vi godt nok, at indtjeningen i de kommende kvartaler bliver en smule lavere både i tank og i tørlast. Men godt begyndt er jo halvt Tak fordi I lyttede med.